Styrken ved netværket klima og grøn teknologi, det er, at der er mange forskellige artede mennesker med i netværket, og det er forskelligheden, der skaber værdien. Der bliver stillet spørgsmål, man ikke havde tænkt over selv enkeltvis, og derfor bliver man meget inspireret af at være til møderne. Der er en høj energi og en meget, meget stor vidensbegærlighed i det netværk, og jeg er rigtig glad for at være tovholder for netværket. I netværket har man fokuseret på en række forskellige projekter, som er mundet ud i konkrete samarbejder. Fra kommunens side der deltager vi i Lindsby-netværket, fordi vi synes, det er et rigtig godt forum, og at Lyngby skal til at have sin egen bæredygtighedsstrategi, hvor vi rigtig gerne vil inddrage virksomheder og borgere i processen og i at formulere de mål, der skal til. Og der vil jeg også mene, at Vidensby-netværket er en rigtig god platform. Det at nå frem til en arkitektonisk helhed, det kræver, at man har indsigt i alle de tekniske specialiteter, der er inden for bæredygtighed. Og det synes jeg, at jeg bliver klogere af ved at deltage i netværket. I Vidensby Netværk for Klima og Grøn Teknologi er der deltagere fra forskningen, forvaltningen, private virksomheder, forsyningen og facility management. Og det er rart at træffe mennesker i forskellige sammenhænge, og det har givet mig meget personligt, at jeg møder folk på andre plan og i andre sammenhænge. Så det gør, at man har et andet samtale, og det synes jeg er rigtig vigtigt. Jeg har mødt folk nede i Microsoft og i kommunen og i virksomheder omkring, som jeg ellers ikke ville have mødt og truffet. Jamen, først og fremmest så er det jo et lokalt forankret netværk, og at vi så er så heldige, at der er videnstunge virksomheder i kommunen, som har en interesse og viden om bæredygtighed. Det er jo et sammenfald, som er blevet udnyttet rigtig godt her. Min første oplevelse i netværket, det var faktisk at være med ude og besøge nogle af de bygninger, som Domus renoverer. Og det synes jeg var utroligt spændende, både fagligt og også få mødt alle de forskellige deltagere, der var. Og så også det her med, at vi faktisk så noget state of the art, som vi har været i stand til at gøre i Lyngby-Taarbæk. Og Lyngby skal være et udviklings- og testlaboratorium for nye, grønne, bæredygtige teknologier. Vi har samlet mange centrale aktører, og vi er godt på vej.